KUA på Sønder Campus, det er jo ideen om det åbne universitet, hvor fakulteter med hver deres særkende, med hver deres faglige centrum, bliver en del af noget større. Tankerne var jo helt tilbage at genanvende den betonstruktur, som jo lå herude fra det, der hed gamle KUA. Og det var i virkeligheden et utroligt godt udgangspunkt, et herligt benspænd for at skabe et helt nyt universitet med de krav, der var og ønsker fra fakulteterne, som jo har haft til huse 500 år inde i indre by omkring Vor Frue Kirke. Man kan jo sige, at det var jo en meget stor omvæltning for det juridiske fakultet, der siden det ældste universitet i 1479 har ligget i den indre by. Så det var jeg, kan jeg da ikke lægge sig ud på, grundlæggende imod. Jeg blev selv lidt omvendt, da jeg så første gang kom herud, fordi Anne-Katrine jo havde nogle interessante og sådan tanker også om, hvordan sådan et byggeri kunne se ud. Hele processen med at kunne indtage og kunne skabe en arkitektur, som passer til de juridiske fakulteter, de teologiske fakulteter, de andre, der er herude, den handler også om at lære jer at kende som fag. Derfor har vi jo haft en lang proces. Det er jo allerede der, transformationen starter i virkeligheden. Det er at finde ud af, hvad er det? Hvad er det, der er vigtigt at tage med? Fordi som Ditlev siger, vi kan jo ikke tage alt interiøret ud og sildebensparketgulden og krystallysekronerne med fra indre by, men vi kan tage noget andet med. Og det synes jeg i høj grad, at vi er det samarbejde, vi har haft med jer og rigtig mange af dine gode kolleger og studerende, er nået ind til en form for kerne af, hvad det er, der betyder noget. Og det har jo noget at gøre med rumlige hierarkier, som skulle etableres. Der er noget, der skal være adskilt, når der er mange tusind studerende. Der er noget, hvor man skal møde hinanden formelt, hvor man har planlagt at møde hinanden. Og så er der noget, hvor man gerne skulle have det her uformelle møde. Og i alt det her, alle de her hierarkier og lag af møder, der sker der nogle rigtig interessante ting, som vi kan se og opleve fungerer. Det, som er, som jeg synes, givet er sket, det er, at altså, stedet har fået en personlighed, og stedet er en god ramme. Det store, lyse rum, samlingen omkring det rum, muligheden for at kunne se mange på én gang, altså at man ikke føler sig, man både kan i og for sig koncentrere sig og være et sted for sig selv, men alligevel ikke alene på den måde, altså at man mærker studieintensiteten. Hvad man jo egentlig gør i det her rum, man kan jo se, at folk sidder jo faktisk flittigt og arbejder, og derved er der skabt et sted, hvor man måske i højere grad end det tidligere universitet, når det gælder de studerende, simpelthen har lyst til at komme.